Jeresviten af Oline, Andrea og Nina. Jeresviten er skrevet af Theis Ørntoft, og det er en digtsamling fyldt med ungdommelig sprogbrug og attitude, der gør, at modtageren kan identificere sig selv med jeget. Digtene består af frie, åbne og realistiske syn på verden, vi alle lever i, hvilket gør det provokerende at læse, mens det samtidig er underholdende. Theis Ørntoft er 32 år gammel, og han blev født i Alling i Jylland. Han er uddannet fra Forfatterskolen i 2009, og samme år udkom hans debutdigtsamling Jeresviten, som er den, vi har valgt at læse. I 2014 der udkom han så med endnu en digtsamling, som bliver kaldt Digte 2014. Ja, og digtsamlingen det er en smule forvirrende og kaotisk. Ørntoft han skriver om mange forskellige hverdagsperioder og tanker, han gør sig om livet og hans omgivelser. Han er meget direkte i sit sprog, og han er ikke bange for at udtale sig både seksuelt, filosofisk og realistisk. Altså, der er ikke så mange undertoner. Han er meget direkte, for eksempel i Schollertaxa siger han, jeg kommer ud over hendes unge store bryster. Og udover hans sprogbrug er meget ungdommelig og hverdagsagtigt, og udover det er hans sprogbrug ungdommelig, hverdagsagtigt og præget af meget selvironi. Og det ses også på bogens forside, fordi det ligner sådan meget et pladecover, men det ligner et bogomslag. Der står meget 10 forskellige mennesker på omslaget, hvor de sådan indbyder en til digtsamling og giver en idé om, hvilke personligheder og forskellige typer, der sådan bliver repræsenteret i bogen. De er sådan lidt hipster-agtige. Ørntoft springer meget i sine handlinger, også i de enkelte digte. Et enkelt digt kan let handle om vidt forskellige ting, der ikke umiddelbart har noget med hinanden at gøre. Som om at Ørntoft selv bliver fanget af forskellige ting og handlinger i hans omgivelser, når han er i gang med at skrive sine digte. Jeresviten er en modernistisk digtsamling, der består af mange punkterne på modernismelisten. Jeget fremstår igennem digtene som splittet og som en, der har svært ved at definere sig selv. Der er uensartede strofer med frie vers og også usædvanlige sammensætninger mellem ord og udtryk, som normalt ikke vil have noget med hinanden at gøre. Desuden består digtet også af sanseappel og især konkrete detaljer. Ham her Ørntoft, han zoomer ligesom ind på konkrete situationer, for eksempel i digtet Forpustelse, hvor jeget ligesom beskriver en cykeltur ret detaljeret. Udover dette så er der også stilistiske sammenblandinger, hvor hverdagssproget bliver blandet sammen med noget mere poetisk, og det kan man se i digtet Wasabi, hvor der står: jeg rækker ud efter virkeligheden som efter en pakke cornflakes og spekulerer lidt over følelseshierarkier. Det digt, vi så har valgt at analysere, det hedder Psoriasis og er skrevet af Theis Ørntoft og er digt fra hans debutdigtsamling Jeresviten, der blev udgivet i 2009. Digtet det handler overordnet om jeget, der sidder i sit hjem og drikker en kop mokka, mens han tænker lidt over livet og døden og fortrydelse. Digtet består af 3 forskellige strofer, og i alt har den 16 vers. Første strofe indeholder 4 vers, anden strofe har 5 vers, og tredje strofe har 7 vers. Det gør, at digtet er uensartet, og der er også brug af spørgsmålstegn og udråbstegn for at understrege svaret på hans spørgsmål, han stiller i digtet. Digtet det består kun af et stort begyndelsesbogstav. Digtet det har ingen bundne vers, de er derimod meget frie, og så kan det læses med den rytme, man ligesom selv vælger. Der er nogle meget sådan specielle linjebrud i digtet, som gør, at man skal læse videre for at forstå handlingen, og det gør så også, at man kan opfatte handlingen på flere forskellige måder. Digtet har også nogle gentagelser i form af enten ord eller sætninger. For eksempel, det er mandag i dag. Ja. Er det tirsdag i dag? Ja. Jeg kommer aldrig til at fortryde noget. Det er ikke muligt at fortryde noget. Den første strofe, der skaber de første 2 vers en hyggelig stemning. Solen sender en dejlig varm følelse, og en der drikker en skøn kop kaffe. De næste 2 vers, de bryder denne stemning, og vi mener, at de 2 vers kan tolkes på 2 forskellige måder. Den første tolkning er, at psoriasis omtales ikke som en sygdom, der tilhører en person, men selve personen. For eksempel ofte i film siger man, at døden kommer gående. Jeg kendte ikke personen psoriasis så godt, men kender personen nu og opdager nu, hvor smuk han eller hun er på trods af sygdommen. Vores anden tolkning var, at jeg omtaler sig selv som den en, som har fået psoriasis. Anden strofe, der tolker vi det som om, at jeget sidder og gnider sig i øjnene og svæver mellem 2 verdener. Han ser lyset for øjnene,
Det er som om han sidder i midten af det hele, og så oplever han ligesom begge verdener for hans sted. Jarls tankegang og opfattelse af verden forsvinder, når han dør, og med hans død så følger hans lavfrekvent, altså hjernebølgerne, dens opfattelser følger med. Når en person dør, så mistes der altså en bestemt opfattelse af verden. I tredje strofe, der siger Jarl, at han ikke kommer til at fortryde noget, også generelt. Han mener simpelthen ikke, at det er muligt at fortryde noget. Jarl mener ikke, at det at analysere eller prøve at forstå begivenheder i livet, skulle ændre på hans klare syn. For Jarl, der har det simpelthen ingen betydning, om det er mandag eller tirsdag. For ham, der er det ligesom alt sammen det samme. Digtet består ikke af nogen specielle billedtyper. Der er en enkelt metafor, når der bliver skrevet: gnider solen ind og ud af øjnene, er døden ikke for enden, men i midten af det hele. Da det her ligesom ikke er noget, man reelt kan gøre, eller noget, der faktisk skal ske. Ellers så består digtet af billedskabende sprog, når der står: sollyset holder den kop mokka varm, som jeg har stillet midt på skrivebordet. Sådan der. Ja. Stemningen i digtet, det er en smule kludret. Digtet starter ud med en hyggelig stemning, hvor solens varme bliver beskrevet, og en morgen starter ud med en kop mokka. Dog igennem digtet så ændrer stemningen meget hurtigt, da en alvorlig sygdom pludselig bliver nævnt. I anden strofe af digtet bliver døden også nævnt, og stemningen bliver endnu mere dyster og alvorlig. Desuden bliver emnerne mere modne og voksne i sidste strofe, hvor tanken om at fortryde bliver nævnt. Digtet begynder altså optimistisk, men bliver gradvist mere og mere pessimistisk. Det hænger også sammen med digtets komposition, da digtet har en følelsesmæssig udvikling. Digtet indeholder forskellige temaer og følelser, som kan deles op i de forskellige strofer. I første strofe er temaet glæde og beundring, og i anden strofe er temaet død, og i tredje strofe kan temaet være fortrydelse og forvirring. Vi mener ikke, at vores digt kan perspektiveres til nogle af de digte, vi har læst i vores lyrikforløb, i forhold til blandt andet temaer og grafisk opsætning. Dog så kan vi perspektivere digtene til nogle af de digte, Mads Mygind har læst, som også var realistisk og udtrykte den samme følelse, som vores digt Psoriasis gør. Digtets temaer forvirring, død og fortrydelse kan så også perspektiveres til samtiden, da det er sådan, at i det senmoderne samfund er det ofte svært at se det smukke i verden og mennesker, og også svært at opnå klarhed i livet. Vi har alle sammen forskellige meninger i forhold til digtet. Vi synes på sin vis, at det var interessant at læse digtsamlingen, da vi blev provokeret af det f.eks. kække sprogbrug. Men derimod så værdsætter vi også hans måde at udtrykke sig selv på, og hans realistiske syn på hans digte. Vi synes dog, han bliver lidt utroværdig i det, at han serverer private ting omkring, hvad vi formoder af hans eget liv. Men alt i alt var det meget interessant læsning, dog en smule forvirrende med hensyn til hans formuleringer.